Det, jeg synes, der er spændende ved at arbejde ved Din El, det er jo, at jeg som uddannet stærkstrømsingeniør får lov til at arbejde med planlægning af højspændingskomponenter og højspændingsanlæg. Jeg starter typisk en opgave ved, at projektlederen nede i vores afdeling de får en konkret henvendelse. Det kunne eksempelvis være en større virksomhed, som har et stort energibehov, og der får vi i samspil med både altså på tværs af afdelinger og af kompetencer, får vi sat nogle hjørneflag. Og det gør vi for at lægge en god plan, en god investeringsplan, sådan at vi har et udgangspunkt og investere i noget teknisk anlæg, som giver mening nu, men som også giver mening på den lange bane. Så helt overordnet set, så er min opgave egentlig at navigere i de forskellige datatyper, vi har, og få dem sammenkogt til en prognose eller til en investeringsbeslutning. Det betyder rigtig meget for mig, at jeg har den frihed til at selv navigere i, hvornår jeg er egentlig fokuseret, og hvornår arbejder jeg bedst, og hvordan arbejder jeg bedst. Jeg kan godt lide at være sammen med mine kollegaer, men en gang imellem så har man også lige brug for at have en hjemmedag, hvor man lige får dykket ned i det materiale, man egentlig skal have færdiggjort. Det er også sundt at komme ud og kigge en gang imellem, se hvad det egentlig har betydning ude i den virkelige verden. Altså, når jeg tager ud i felten, så er det primært på grund af nysgerrighed, og på grund af, at jeg gerne vil ud og se det anlæg, som jeg har været med til at sætte et præg på. Det er også en af de fede ting ved Din El. Det er fedt at vide, at arbejdet det også har en indvirkning på den grønne omstilling, og det har en positiv indvirkning på den. Sådan at når vi lykkes med vores arbejde, så lykkes vi med at underbygge den grønne omstilling, sådan at kan forsyne vores 110.000 kunder med strøm til deres elbiler, varmepumper eller hvad det nu måtte være.